Så skal se, når man lige farten lidt ned. Skal det være anden, eller hvad skal det være? Nå, det her skal man også se farten lidt ned på, på trinene. Ja, for den ene side mand. Nu skal det ikke være på video, det skal være billeder. Ja. Nej, nej. Det skal være video. Altså, han lægger en kraftig ud. Så det der med, når man arbejder med benene. Hvis man lige skal have pulsen lidt ned igen, altså have været, så kan man altid gå op og bruge armene. Det er knap så anstrengende.